Og nu fra Vendsyssel til Himmerland, hvor publikum kan opleve en af landsdelens største besætninger af malkekvæg. To generationer af den hollandske familie Osterhof har 580 malkekøer i løsdriftsstald på Hyllested Østergård uden for Suldrup. Og 450 ungkreaturer på Torndal, der ligger naturskønt ned til Sønderup Ådal. På Torndal har Peter og Heidi Osterhof ikke blot ansvaret for de mange ungdyr, men også den særlige og fredede natur i ådalen. Her kan gæsterne ud over høj dyrevelfærd opleve, hvordan kvæget gør nytte i bevaringen af naturen. Vi vil gerne vise folket, at en moderne landbrug kan godt drives og trives også i naturområdet. Og at dyrene og mennesker kan have det godt i samspil med naturen. Vi har omkring en kvæg per hektar, så det vil sige, at vi har 45 hektar natur her, så der plus minus 45 kvæger også. Og derfor, at naturen bliver, som den skal være, som de gerne vil have det, og som vi også synes, den har det bedst med.